Der er 4 forskellige diagrammer. Der er søjlediagram, som ser sådan her. Med søjler, der viser, hvor mange der er. Så er der pindediagram, som er pinde. Så er der liggende, som kører ud fra siden af sådan her. Og så er der igen liggende søjle og liggende pinde. Og så har vi lagkagediagrammer, som er cirkler, som for eksempel 50% og den anden 50% eller 25%.